Mikkel, fedt du lige kunne stoppe op her til AGF Fan Day. Jeg kan se, at du har fået fat i medejer, halsterklædet og mesterskabstrøjen. Hvorfor er du kommet herud i dag? Jeg synes, det er fedt. Det er jo den 17. 6. Så AGF-dag. Jeg skulle lige ud og opleve det. Jeg skulle ud og købe et halsterklæde og et medejerskab. Så bare lige ud og se dem alle sammen. Det er lang tid siden efterhånden. Hvad betyder det at få fat i det her medejer og halsterklæde for dig? Altså, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at være en del af. Så fordi det er jo ikke sådan, at man har super meget at sige af det, men det, at vi alle sammen går sammen om ligesom at have en samlet stemme for det synes jeg bare kan noget. Og mesterskabstrøjen, den bærer du vel også med stolthed gå ud fra? Meget. Jeg sagde det lige inden vi gik i gang, men den er hentet her i morges. Jeg har ventet på den i spænding i en måned, så det er sgu bare fedt. Den kan man godt gå med længe endnu. Ja, for søren. Så den er fed, Perfekt. Så. Og selskabet med skotten. Ja. Jamen, tak for det, Mikkel. God dag. I lige måde. Mikkel. Jakob Bakkes, formand for AGF Fanclub Aarhus. Du er også herude til AGF Fan Day. Hvordan er det at være en del af det her arrangement? Jamen, det er da fedt. Altså, først og fremmest så får det jo samlet fans fra flere fraktioner og i alle aldre i dag. Så det er jo dejligt at se, at vi alle sammen kan samles her midt i sommerpausen. Er det noget, du har savnet i den her sommerpause efter mesterskabsfesterne? Man savner jo altid sine medfans. Altid. Så det er rart at se dem alle sammen igen. Og I har lidt forskellige produkter med fra fanklubben også. Et ølkrus og så trøjen, man kan se her. De penge, I får ind for det her salg, hvad går det blandt andet til? Altså normalvis så går vi ikke så meget op i, at vi skal tjene penge i fanklubben. Men vi går jo et dyrt år i møde, hvor vi skal ud på en masse europæiske ture. Så det går altså lige til fanklubben i den her omgang, så vi ligesom kan sørge for, at vi har råd til at arrangere ture ud i det store Europa. Super fedt, og der er jo masser af gode ture i vente forhåbentlig. Så, ja, nu starter vi med en fed tur til Potsdam. Det bliver bare lige starten på det jo. Ja. Tak for det, Jacob, og fortsat god dag. Jo, tak. Jakob Grundet er en af medstifterne af AGF, ikke som de andre foreningen. I er også ude og sælge medejer og halsterklæder, og Jakob Nielsen har også sat lidt ord på, at det er fedt omkring den her opbakning. Hvad tænker du selv om den her AGF Fan Day, der er stablet på benene? Jeg synes, det er et rigtig godt initiativ. Jeg tror, der er mange, der har efter sådan en guldfejring, lige har svært ved at slippe fejringen og gerne lige vil gå videre med den fejring. Så jeg tror, det er en god måde lige for folk at få mødes hinanden og lige få mulighed for at købe noget ekstra AGF merchandise. Så en god måde at mødes på og lige sige hej og tillykke igen. Så god dag, vil jeg sige. Og hvordan har I mærket opbakningen i jeres båd med medejer og halsterklæderne? Jamen rigtig god. Altså vi har jo haft hurtigt udsolgt de 2 andre gange, hvor vi har sat til salg, og så har vi købt endnu flere, end vi nogensinde har købt, så vi vidste også godt, at det går nok ikke lige så hurtigt den her gang, fordi vi har købt lige så endnu flere, end vi gjorde sidst. Men vi har fået solgt en del 100 halsterklæder og medejer certifikater. Så rigtig god opbakning og god opbakning for folk, der har købt sådan med en masse fede kommentarer om, at de køber dem til deres børn, og de køber det som en gave, og man kan mærke, at det er noget, der betyder noget for folk, og der er en god fortælling omkring det. Så det er rigtig fed opbakning igen. Ja, netop fortællingen og baggrunden for hele foreningen. Kan du lige sætte lidt ord på det omkring det her med det lokale ejerskab? Ja, altså vi har været i gang et par år efterhånden, ikke, hvor vi valgte jo at sætte fokus på det lokale ejerskab i AGF, og det gjorde vi jo, fordi at vi for det første selvfølgelig var rigtig stolte af det, fordi at der er en udvikling, der går lidt den anden vej, kan man sige, i fodboldverdenen med en masse rigmænd og multiklub ejerskaber på forskellige ledere og kanter. Så vi er jo egentlig rigtig stolte af det ejerskab der, og valgte at gøre noget ud af det ved at sætte lidt fokus på det med en video og en kampagne, som der var enormt god opbakning til. Og nu har vi lavet de her halsterklæder og de her certifikater, som virkelig har sat skub i det. Og vi også kan mærke, at det er noget, klubben de jo brander sig selv på. Det er noget, fansen brander sig selv på. Så foreningen har virkelig fået luft under vingerne, synes vi. Og rigtig mange ligesom identificerer sig med det lokale ejerskab i det hver AGF-fan. Så det synes vi er helt fantastisk jo, og vi kommer til at fortsætte med at gøre det. Det er ikke bare noget, vi ligesom har fået op som en enkelt ting, vi vil fokusere på over et par gange. Så det kommer til at blive ved med at være der. Mega fedt. Men fortsat god AGF-dag, Jacob. Tusind tak og lige måde. Jakob Nielsen, direktør i AGF. Du har også indfundet dig her på AGF Fan Day, som vi kalder det herude. Hvad siger du til sådan et arrangement her skabt af fanscenen?
Jeg synes, det er fantastisk. Og så har jeg lige fundet ud af, at det præcis er en måned siden, vi stod her sidst, den 17. i 5. Så ja, det er jo bare dejligt, at vi kan på en eller anden måde hygge os, og fællesskabet, det viser jo bare, hvor mange mennesker der også er her, hvor fedt det er. Så jeg synes, det er et fantastisk initiativ, jeg godt vil bakke op om. Og der bliver jo både solgt medejere og halsterklæder og alt muligt andet merch på vejene, som støtter fanscenen. Men netop de her medejere og halsterklæder, det er jo noget, du også netop har været til debat om på folkemødet på Bornholm. Kan du sige lidt om, sådan, hvad det betyder at mærke den opbakning til det her ejerskab, AGF har? Ja, jeg synes, det er fantastisk. Jeg har faktisk lige fået købt et, så jeg synes, det er fantastisk. Det fortæller noget om, hvad AGF er. Det gør det også med fanklubben, der er ved siden af. Så det betyder rigtig meget for klubben og for den identitet. Det betyder rigtig meget for vores ejerskab. Så de 6 hovedejere, vi har, altså dem, der har over 5%, jamen, jeg tror også, at det er sådan noget, der betyder meget for dem. Så jeg synes, det er en stor del af klubbens identitet og DNA. Og så bare lige til sidst, nu er vi jo på dagen, hvor AGF har trukket Lech Poznan i Champions League. Hvad er din umiddelbart reaktion på den lodtrækning? Jamen, den er sådan lidt delt. Sådan lidt fun facts. Altså, det var en af de værste lodtrækninger for os, i forhold til, at vi sad jo på kontoret og fulgte lidt med live fra UEFA's lodtrækning der. Men omvendt, så tror jeg, at det var endnu værre for Lech Poznan. Det var den værste, de kunne trække. Hvis vi vinder, så er det positivt, at vi har overtaget deres seedning til Q3, og det synes jeg er meget, meget positivt. Så det er jo det, vi skal gå efter. De er favoritter, men det er jo ikke umuligt at gøre det. Og så står vi her i dag, og hvis vi kunne blive dansk mester i Vejlby, så kan vi også spille Champions League i Randers. Perfekt. Jamen, tusind tak for det, Jacob. Selv tak.